Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi laver bare en challenge. Ja. Skal vi begynde? Okay. Vi tager 2 flødeboller hver. Ja. Skal vi lave Jobbie Bunny eller hvad? Ja. Okay. Vi laver Jobbie Bunny challenge. Okay. Skal bare trække. Der var meget bruse. Abonner Yusuf Gaming og Aham 2300. Hvem vil du være her? Skal vi tage så lidt her og så en flødebold? Okay. Vi tager så lidt her chokolade, Ja. så vi kan se. Ja, jeg kan bare trykke. Så tager Ja. vi flødebold. Vælg, jeg har en idé. Godt, det her. Hvor er du klog dig. Ja. Hallo. Okay. Hallo! Og så det. Jobbie Bunny. Jobbie Bunny. Jobbie Bunny. Jobbie Bunny. Tag en hver. Her. Igen. Jeg vil ikke kaste op. Vent. Skål. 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 Jesus kom 3, 2, 1. Jobbie Bunny. Skal vi stoppe? Jeg har lyst til at kaste op. Okay. Tusind tak fordi I så med. Husk at smide et like. Abonner os alle 3. Ja, Yusuf 300, nej. Yusuf Gaming, AM 300, hvad hedder du? Og husk at skrive en kommentar, hvad vi skal lave dernede. Abonner og like. Abonner mig, Yusuf Gaming. Abonner mig, AM 300, bro. Han har lortevideoer.